Jeg vil her redegøre for kroppens varmeafgivelse. Der findes 4 typer varmeudveksling: varmeledning, varmestrømning, varmestråling og fordampning. Varmeledning, også kaldet konduktion, sker når to objekter med forskellig temperatur er i direkte kontakt med hinanden. Molekylerne i det varme objekt bevæger sig hurtigt og skubber til hinanden og til molekylerne i det andet objekt, som så bevæger sig hurtigere og hurtigere og derved øger objektets temperatur. Og det er derfor, vi kan mærke varmen, og vi kan brænde os, når vi rører ved varme ting. Varmestrømning, også kaldet konvektion, er når en varm luft eller vandmasse bevæger sig opad, og en kold masse strømmer ned og derved bliver opvarmet. Den opvarmede masse bliver lettere, fordi dens densitet bliver mindre, når den udvider sig. Til daglig oplever vi varmestrømning, når vinden blæser. Jo større hastighed eller vindhastighed, jo koldere føles det. Og vi kan bruge kuldeindekset til at beregne nogenlunde, hvor kold en bestemt vindhastighed ved en bestemt temperatur føles mod huden. Varmeudvekslingen sker så ved, at huden ved konduktion afgiver varme til luften, og det kan gå rigtig hurtigt. Varmestråling eller radiation er varmeudveksling mellem overflader ved hjælp af elektromagnetisk stråling eller infrarød stråling. Alle overflader afgiver varme ved stråling, hvis de er varmere end omgivelserne. Det er derfor, vi kan mærke varmen, når vi sidder foran et bål eller holder hånden foran en kraftig lampe. Modsat mærker vi kulden, hvis vi sidder nær en kold væg, fordi kroppen afgiver varme. Fordampning eller evaporation sker, når vi udånder vanddamp eller sveder. For at fordampe vandet bruger kroppen energi, som så forlader kroppen sammen med dampen, og det gør, at temperaturen falder. Vi kan bruge de her principper til at behandle de to tilstande underafkøling og overophedning. Underafkøling, også kaldet hypotermi, er en tilstand, hvor kernetemperaturen er under 35 grader. Det er mild hypotermi. Alvorlig hypotermi er under 28 grader Celsius. Ved underafkøling er det vigtigt, at patienten ikke bliver opvarmet for hurtigt, fordi det vil øge blodcirkulationen og derved nedkøle patienten yderligere. Langsom opvarmning af kroppen er meget vigtig og opnås bedst ved at pakke personen ind i ikke opvarmede tæpper og eventuelt et alutæppe. Og alutæpper fungerer på den måde, at de isolerer en mindre luftmasse omkring personen. Nedkøling ved fordampning nedsættes, fordi dampen bliver holdt inde. Luften bliver opvarmet ved konvektion, og den blanke overflade reflekterer varmestrålingen tilbage til kroppen. Der er gode overlevelseschancer ved underafkøling, da kroppens metaboliske processer nedsættes, og det kan da bruges til at begrænse hjerneskader efter hovedtraumer. Overophedning eller hypertermi er en potentielt livstruende sygdom, hvor kernetemperaturen er over 40 grader Celsius. Hypertermi skal behandles hurtigt, men ikke med for koldt vand, fordi at kulden sænker blodcirkulationen, og behandlingen bliver mindre effektiv, og også på grund af risiko for underafkøling af personen. Så vandet det skal være mellem 15 og 18 grader Celsius. Vands varmeledende evne er ca. 30 gange bedre end luftens, så ved nedsænkning af hænder og fødder afgives der meget varme til vandet. Fordampning spiller også en vigtig rolle, og ved at øge vindhastigheden med f.eks. en vifte, kan vi fremskynde fordampningen, og jævnfør kuldeindekset vil luften også føles koldere. Dehydrering er en stor fare, netop på grund af øget fordampning, fordi personen jo også sveder selv. Så hvis han er ved bevidsthed, er det godt at få ham til at drikke saltholdige drikke, for at holde væske-saltbalancen i kroppen stabil.